Så er jeg ude ved Boller Shelteret, hvor man kan parkere inde ved slottet. Derfra er der så cirka 3 km igennem skoven. Hvis man derimod vælger at parkere henne ved Nørremark, så er der cirka 1 km, hvor man går langs med stranden. Det kan godt være lidt besværligt, når der er højvand. Lige nu er der meget lavvandet, så det vil ikke være nogen problemer. Selve shelteret ligger cirka 30-40 meter fra vandet. Rigtig dejligt overskueligt sted. Der er nogen, der har glemt en båd. Der er rigtig stor plads imellem træerne her. Hernede bagved, der ligger der et muldtoilet. Det kan ikke ses herpå, man ligger et stykke ind i skoven. Aktiv dyreliv herude. Jeg har set rådyr, høge, falke. Ja, det har været en enkelt grævling forbi her en gang, hvor jeg sov i telt. Den smuttede hurtigt igen. Hvis man er heldig, så kan man se sæle nede ved vandet. For lige at komme tilbage til shelteret, så er det et helt normalt, typisk shelter, som I kender det fra de fleste andre shelterpladser. Dejligt med plads. Oprydet. Og her er der sådan til, at der er lidt grej, man kan låne, hvis man skulle have lyst til det. Der er nogen, der har været så venlige at hænge det op. 2 stole er der også. Så er der den typiske bålplads. Og det er jo kun den, man bruger her. Og en lille sti ned til vandet her. Nu får I lige lov til at gå med mig herned og kigge. Så I kan se. Og som sagt, så er det meget lavvandet lige nu. Det kan I sikkert godt få et indtryk af. Og de store stene, I kan se derude, når der så er højvand, så kan man være heldig at se, at der sidder sæle ude på den. Og så tager jeg et lille solbad. Det er et rigtig dejligt sted. Der er stille og roligt herude. Har man fiskekort, så kan man fiske her også. Der kommer en del fisk, og hvis man går lidt længere ind mod byen og nyder godt af det. Og egentlig er der ikke mere at sige til det. Boller, shelter, kan findes på shelterappen. Rigtig dejligt sted. I Horsens. Ved stranden.